Jeg står her ved den kære gamle høvlebænk hjemme hos Anna og Lotte. Hej med jer. Goddag, min lille ven. Hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Anders. Jeg hedder Lotte. Hej Lotte. Og så må det være dig, der er Anna. Ja. Jamen, så hej med dig, Anna. Hej, Kirsten. Nej, jeg hedder ikke Kirsten, jeg hedder Anders. Og Hvad laver du? jamen, jeg kommer fra børneradio. Jeg skulle interviewe jer to om jeres hashmisbrug, fordi vi ved jo, at I ryger utrolig meget hash. Ja, det gør vi. Og I har lovet at vise, hvordan man laver en super joint. Så skal vi have noget papir. Ja, så skal I have papir, og det tror jeg, det er Anna, der sidder på jointpapiret. Må jeg få et stykke papir, Anna? Ja. Ja, for det er nemlig Lotte, der skal rulle jointen. Og jeg kan se, at Anna har taget 2 klumper hash med en brun og en grøn. Så tager jeg lidt af den grønne. Ja, og det er stærke sager jo. Se nu det, Lotte. Ja, der gik det galt. Det er ikke så nemt med de der fede dukkefingre der. Lotte, det bliver du nødt til at øve dig på derhjemme, fordi det kan du ikke, det her. Ja, men Anna, hvis det skal være helt rigtigt, så skal der ikke så meget hash i, hva'? Jo, så skal det være rigtig meget. Ja. Okay. Nu er der ikke mere hash tilbage. Hvad skal vi så gøre? Hvad fanden, du nåede at rulle 3 joints jo. En til dig, en til mig, en til Kirsten. Jeg hedder stadigvæk ikke Kirsten. Det skal også lige have noget. Nej, det kan han altså ikke tåle, Lotte. Skal du have lidt ild her? Smager godt. Det smager godt. Værsgo, så er det dig. Puster jeg den lige. Hold da op. Det lugter godt. Skal du smage? Nej tak, jeg kan ikke tåle det. Hvor lugter det godt. Det kan jeg godt lide. Efter I så har røget sådan et par væs, hvor lang tid går der så, før I bliver påvirket? Jeg tisser lige noget vand op i koppen med girafpatter. Så skal den have nogle patter. Der kommer kakao ud af Prøv lige patten. at- 4 patter skal den have. Hvad er det for nogle patter, I Det var snakker om? sådan nogle patter, hvor Prøv at høre, jeg tror, I er ved at være ret skæve nu. Jeg tror, I skal gå i seng. Kirsten siger, at det er sengetid. Jeg hedder stadigvæk ikke Kirsten. Og jeg smutter også hjem i seng nu. Kan I have det godt? Vil du gerne have nogen med i seng? Nej, det er okay. Kan du have en smasker? Nej, jeg prøver at holde op. Kom, Gerard, han skal have en smasker. Nej, lad mig lige være. Ej. Det er mig, der skal give ham en smasker. Flyt nu din klamme skumgummikæft, dit lille svin. Vi gider ikke have ham med i seng. Nej, tak. Min egen lille kæphest skal i seng og sove. Han fylder alt for meget. Vi gider ikke have det store kosteskaft med i sengen. Det kan da bare Kosteskaft? stikke udenfor. Kosteskaft, hvad snakker I om? Din tidsmand. Lotte, flyt den røv fra mit fjæs. Det viser, det kilder. Puha. Det lugter af brutter. Ja, det skal jeg love for, mand. Jeg er den, der er gået. Godnat. Godnat, sagde Kirsten. Jeg hedder ikke Kirsten!